Vi står her på Center Jernbanevej 3B i Hillerød og skal nu se en indvandrer spise en hel pakke smør med ske, uden at få noget for det. Han fik tilbudt 700 kroner, men sagde nej tak. Nu over til thailænderen. Har du nogen kommentarer, inden du starter? Nej tak. Var det 700? Jeg har jo lige spist. Ja, kom det bare. Dansk smør. Smør bare meget godt. Noget salt. Nej, så kan det noget salt. Også rimelig flam alligevel. Smager meget. Besluttet, at flyveledere minimum skal have 9 timers hvile derhjemme mellem hver. Og luftfartsmyndighederne har også besluttet, at der fremover altid skal være 2 Hvor du det kvalme eller noget? Et hurtigt kig på aktiemarkedet fortæller, at Mandlet og blæksprutte til dagligt. store aktier efter en opjustering. Vestas og et nytter endte i bunden og samlet fald til danske marked med 1%. Jeg skal have en bajer bagefter. Vi har meget at tale ud om. Det er det danske kvindelandshold, der i dag var samlet. Det ser ud som om du kæmper allerede. Nej, det gør det ikke. Spillerne, de brugte spillere og trænere 6 timer på at tale om i dag. Kvindelandsholdet samlet til dagens træning. Thomsen, Esbjerg. Der spillerne ikke på solen på 6,5 timer. Og det var ikke 1 minut for langt. Der er forventet nogle ting, som... Ja, jeg tror, det var nødvendigt. 50 gram. 200 gram endnu. Du må godt tage en pause nu. Det skulle være inden for en halv time, der er kun gået 2,5 minutter. Ja. Men altså, ingen problemer. Og hvad brækker mig bagefter, men det er jo det. Vi har forstået hinanden om at de bevæggrunde for hvad Har du tænkt på, hvor mange kalorier er i? Hvor mange? 2.805. Du kan også godt klare noget. Du kan godt klare noget fedt. Ja, per 100 gram. Over 7.000 kalorier. Hold da kæft. Nå ja, så er der 3 dages mad der jo. Ja. Det smager meget godt. Der er blevet nogle ting, som jeg tror, det har været nødvendigt at vende, og det har været rigtig godt for os. Jeg synes, at folk er virkelig været med ud, og vi er glade for, at vi kan se hinanden i øjnene. Jeg skal beklage, det var jo Lisa, vi lige har sendt til, og det var jo ikke meningen, og det skulle altså være Lisa, der handlede om, at Claus Bo Larsen mener, at man skal have fuldtidsprofessionelle dommer, hvis man vil have en ambition om, at Danmark... Med lille smule frugt, tror jeg, det er meget. Det må vi se over på TV2. Hvad mener du? Vil du have noget frugt? Sådan en hembær. Du vil gerne have et hembær? Har vi ikke nogen? Vil du have et hembær? Den der fløde der. Lige til at skylde ned med. Det gør jeg nice. Der er alt for meget salt i det her. Det skal både på YouTube og Facebook, det her. Og tænk på, hvor mange hits vi får. Det var inden for halv time. Der er der er gået. Lille tynd kineser bliver stor ved kineser på en halv time.
Begynder det allerede at stikke i hjertet med alt det fedt, der sætter sig nu. Jeg synes bare, det bliver sådan. Det begynder måske snart at blive varmt. Jeg synes bare, der er alt for meget salt i det her. Du må godt skylle ned. Tag det. Du er ikke engang halvvejs endnu. Og halvvejs. Det var bare deres 11. danske mesterskab, og dermed er klubben nu den mest vindende sammen med Sisu. Han er bare målet, for det er sådan en målforløj her jo. Superligaen her til aften, opgører mellem FC Midtjylland og OB. Det er der ikke engang. Hvad for noget lort kagegård, du har købt? Man kan se den i 2030. Skulle jeg tage smør i stedet? Eller... Altså, vi har spildt bare til den her udsendelse. Jeg vil sige, at Ulla Terkelsen Altså, jeg gider ikke sidde her og spise alene, så vi kan godt dele. Jeg ved da ikke, hvad jeg er egoistisk. Det kunne være top video, hvis det var han lige skyllede ned med glas ølfløde. Ja, ikke glas ølfløde. Var noget af det der for fløde i drømmen? Jeg tror faktisk lige på, at jeg kan. Skal jeg gå ud og hælde noget op i et glas? Blandt med lidt af det der sovs eller vand fra... Fra flødekartoflen. Skal jeg gøre? Det er vasket ikke. Er det det? Er der ikke noget flødespand? ikke mere fløde. Hvordan det går over det? Det har måske været nærmere, hvis vi har smeltet det der smør. Bare drikke det. Nu er du så omkring halvvejs. Hvordan har du det? Er du begyndt at synes, det er blevet lidt varmt? Bare en lille smule. Udover det smager salt. Ingen kommentar. Nej, det gør det faktisk ikke. Det er ikke så varmt, som jeg troede. Det er blive. Margarine har været noget andet. Hvis du gør det inden for 3 minutter, så har du gjort det på 10 minutter. Sidder med meget rekord. Ja, den skal du så prøve at slå i næste uge. 2 bar. Tror du, du kunne klare 2 pakker? På en halv time? Ja. Ja. Det tror du. Ja, det kan jeg jo. Den tager vi næste gang. Det er bare sådan en smagsprøve. Næste gang til alvor. Måske en lille smule varmt. Alligevel. Ja, det er 6 udtryk med det. Nu er det begyndt at tage skeen ind i munden med. Ej, det gør jeg ikke. Hvis jeg kan, så kan jeg godt. Det er jo afgjort, men har vi også offentliggjort det? De er ved at tale ned, hvordan de starter. 3 bid som færdig. Og så tæller de 49, 48 videre. Det er så også meget godt klaret. Gør du lige klar her? Men vi håber på det. Vi regner med det. Vi kan ikke sige det endnu, men stemningen derinde er til Noma. Det er jo et fantastisk gennembrud, hvis de vinder andet år. Nu hører jeg René selv sige, at han faktisk var mere nervøs i år, men altså, nu har de jo vundet den position en gang, og de har fået den massive internationale opmærksomhed, der følger med. Ej, et stykke brød. Det er vigtigt at få Toastbrød. Lige skyldt ned. Ja, fordi man kan sige, at det var sådan et ejendommeligt valg, og det vagte verdensopsigt, fordi det er Danmark, der er restaurant. Var det godt? Det er jo den der meget, meget mærkelige, anderledes. Du skal reklamere lidt for Kærgården. Men i morgen ringer jeg til Kærgården og siger, at jeres smør er for saltet. Hvis de vinder i år også, hvad mange gætter på, så er det ligesom altså anerkendt. 2 bidder mere, Så er den hjemme. hjemme. Bobbevand. Og vi følger selvfølgelig, om det bliver Noma, der bliver verdens bedste restaurant. Fed, han skraver kanterne. Der er ikke noget med at miste noget af det. Det er helt skidt. På solen i morgen, temperatur mellem 10 alligevel sådan og 20 grader. Hvis man virkelig trænger til at lufte i kort, Stor bid alligevel. der bliver varmt. På vores hjemmeside, der handler dagens mest læste og mest omdiskuterede historie, om man har ret til at aflive naboens kat, hvis det går ind. Jeg kan jo mærke det med Det kan læse mere om på nyheder til 2.dk og deltage i debatten på vores side på Facebook. Lige nu, der er det regionen, der Tak til nyhederne og sporten. Nu er vi i gang med fra TV2 Løje. Velkommen. Tag det sidste. Tag det sidste. Det er stort.
begynder at smelte, mand. DSB går nu nye veje, Kommer i en så stor. man undgår forsigtige tog, når der ligger våde blade på togskinnerne. Ja, ja. Et helt nyt redskab Det kan du godt. Det kan jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Så stor måde, der er heller ikke. Banedanmark Danmark er i øjeblikket i gang med at teste cremen, og ved hjælp af cremen, så regner man med at komme af med problemet med bladene på skinnerne. Hvert år er de skyld i mange forsinkelser. Bare færdig. Det er dem her, der er problemet. Visneblade skaber hvert efterår massive forsinkelser på togene. Og her er den mulige løsning. I hvert fald under 10 minutter. En særlig creme, der skal Ja, hvad? på skinnerne 10-40. for at undgå forsinkelser på grund af løvfald. Svar nu. Og bladene falder på træerne, og de lægger sig på skinnerne. Så ligger som en form for brus i det. Og hvis jeg kender på hende over, så er det sådan en utrolig smager og flippet. Det giver en form for livsskydning. Ja, den er jo ikke slikket, men... Så ligger den her standard. Der er ikke slikket. Falder noget syge. Mad i pind. Presset suger op. Lad mig skål. Skål. Sidste efterår testede på kystbanestrækningen mellem København og Helsingør og løfald af et stort problem. Det ligger godt i maven.